Siger, det er hvordan. Altså, hvordan skal det lade sig gøre? Fordi det, der sker, når vi kører hvordan, det er, at vi prøver at regne tingene ud. Vi prøver at knokle os til det. Vi prøver med vores lille sind at løse noget, som universet har meget bedre styr på. Der kan I jo se på, hvordan I mødte jeres mænd, og hvordan I fik jeres boliger, og dit og dat. Det er jo noget, I ikke kunne have regnet ud. Og det er jo derfor, livet er så magisk. Fordi vi ikke, altså, hvis vi kunne regne det ud, ville det jo være lige så røvsygt som skole. Så ville vi vide, bum, jeg går i første, jeg er færdig i 9. Det bliver en lang fest herfra. Altså, det er jo helst ikke sådan, vi skal leve vores liv, selvom mange ender med at gøre det. Ikke? Så er der 3 år til lønforhøjelsen, og så det bliver rigtig godt der. Der skal vi også til Corfu i den måned. Og, altså, det bliver lidt tungt, især hvis man er i den spontane afdeling. Læg mærke til, hvor og hvornår I griner. Det er jeres traumer og jeres skyggegrin, der er sådan, fordi I kan ikke rumme det. Altså, kender I ikke det? Man er sådan helt, vi er nødt til at grine os igennem det her, fordi ellers så kan vi ikke sidde og høre på det her. Jeres job er at blive i hvad og hvorfor. Det er der, I connecter med hjerteenergien. Slut brudt. Ja, det er også så sjovt nogle gange at svare på. Nogle gange behøver man ikke at svare på det, men tit så kan man hurtigt sige, fordi det kunne være skide sjovt. Ja. Så der er ikke rigtig andre hvorfor. Altså fra hjertet. Det alt andet vil emme af hjernen, fordi det vil se godt ud på CV'et. Ja. Okay, tak hjerne, du skal så lige tilbage. Fordi det lige vil klæde dig der til jobsamtalen og nej, altså tilbage med den, ikke? Så er hjerteenergien, og det sagde jeg også til jer sidst, vent på de der udspil. Minus tidsstyring, kontrol og knokleri. Og dybest set, så skal I egentlig derhen, hvor I, det eneste, I spørger jer selv om, det er det nu? Så er det nu? Og hvis det ikke er nu, så betyder det faktisk, at det ikke er nu. Så er I ikke klar til det, og så er det ikke nu. Så støjer I ikke med det. Kan I se det? Så hvis det ikke er nu, så skal det ikke have jeres energi lige nu. Det vil være dumt. Kan I se det? Kan I se, hvordan I det er nærmest det eneste, I gør, ikke? Læser energi af på alt det, der ikke er nu. Okay? Når vi længes, så er det faktisk, fordi vi ikke er klar. Forstår I det? Nej. Ja. Så når vi længes efter noget, så er det et signal om, at det jeg er simpelthen ikke klar til. Okay? Det vil sige, det er ikke det, jeg handler på. Det er ikke det, jeg bruger min energi på. Det må jeg skrive op på en eller anden note og lægge i en æske, eller summe lidt på en gang imellem. Men det er slet ikke nu. Kan I se det? Rigtig mange af jer dulmer med længsler. Og det er hjernens strategi for at holde jer, hvor I er. Kan I se det? Fordi hvis I længes efter noget, I ikke er klar på, og I så også begynder at handle på noget, I ikke er klar på, så er I done. Giver det mening? Ja. Hvis I har blokeringer, så vil jeres hjerteønsker, fordi I er afhængige af at dulme med længsler, så vil de være sådan nogle helt vilde Disney-agtige, nogen, I aldrig kommer til at udleve i det her liv-agtige. Nej? I hvert fald ikke derfra, hvor I er nu. Du griner. Ja. Det betyder ikke, at du ikke kommer til at udleve det i det her liv. Det betyder bare, lige nu, hvor du er, der er det slet ikke der, du skal bruge din energi. Så det giver jo god mening, at hvis vi vil blive, hvor vi er, og køre stagnation og selvsabotage og småtspilleri og hvad vi ellers skal hæfte på det, så giver vi os selv nogle opgaver, vi slet ikke kan magte, og som slet ikke er nu. Det svarer til at ligge om aftenen og tænke på den der 3 måneders foster, jeg har inde i maven. Hvordan får jeg ham til at gå i morgen? Altså, det er ulogisk. Men det bliver logisk at ligge og bekymre sig om det, hvis man er meget hjernepræget. Kan I se det? Det bliver knoklende, og det fiaskoen er selvsikret. Kan I se det? Den er in the bank, før I vågner om morgenen.